حرام رزق. تصنيع سيكلوم برضه انجل كوكوريزا. Да, завали ебало свой сколько могу сказать. Да ты заткнулся нахуй, быстро, блядь, заткнули, блядь, пидор. Крымсоба. Ебаный, блядь. Свой нахуй. Hello, motherfuckers. Hello. Can you hear me? Can you hear me? Can you hear me, motherfucker, piece of shit? Huh? Can you hear me? No. No. Why? Ali, baby, how are you?
I fucked the hammer.
everybody down. Everybody go
user joined your channel. Ooh, we heard that. Look at Mufasa. Yeah. Mas Karuhama. Bro? Karuhama. Did you Yeah. Kan du godt, tror jeg, jeg kan godt være 18? Ja. Du har sgu været her fra starten af. Jeg sidder bare og spiller blære unknowns. Vil du blære unknowns? Ja. Jeg skal godt lige være med... Jeg har lige fået to klasse. En halv time, fem, faktisk en halv time og fem minutter. Så skal jeg på arbejde. Jeg har lige fået to kills. Fuck, jeg fik en dårlig start. Jeg har, nu har jeg en kar og så en M4. Det er sgu dejligt. Mads? Ja? Hvad laver du? Jeg er lige af bensinet og hører noget musik og tjekker lidt ting. Er du ikke på blære andet? Ja, er du blevet hacked for viewers på din Facebook hele tiden? Ja, det er pisse i tiden. Jeg har både skiftet min kode og sådan noget. Ja, jeg har både skiftet min kode og så videre. Jeg kan se, der er på mange kommentarer på den anden gang. Tredje. Tre kills, Mads. Fik du tre kills? Ja, jeg har tre kills nu. Der var en, der var så dum at tage en buggy, jeg sad og campede. Skal jeg bare lige loot ham? Og hvad er der? Tikkatten? Ja. Hvad skulle den ikke have? Det ved jeg ikke. Hvorfor? Det ved jeg ikke, hvorfor? Jeg ved ikke, hvor han blev af. Han smutter bare. Okay. Han sendte mig ikke nogen rigtig film. Han sendte mig først en følelse i stedet for det serien skulle sende mig. Okay, jeg har valgt SKS eller Data eller Mufasa. Hvad skal jeg tage? Ja. Kar eller SKS, hvad skal det have? Hvad skal SKS. Jeg tage? Okay. Fuck, jeg kan høre en lille tag på. Jeg har penge med at vinde der. Jeg har 300. Nej. Kom, du kan være min supporter, makker. Jeg har 300. User joined your channel. Så vi bare have venter til folk kommer. Nu vil jeg jo ikke lave en skid. Niklas er blevet til sin farmor. Det er derfor han bare gik. Mads. Mm? Niklas han skulle hjem til sin farmor. Det er derfor han bare gik. Hvad? Niklas han skulle hjem til sin farmor. Det er derfor han bare gik. Jeg ved sgu ikke. Jeg kan penge ned og vinde og rig for hjælp, eller vi rykker, vi danser, vi hopper, vi har vi er rullet ind på jeres skov. Jeg har to gange to scopes af. Det er det eneste scopes, jeg har. Det er lidt fucked.
I'm scared about all the capable. Jeg kan bare høre, der er skud der, hvad er det? Okay, hvor fuck er han? Okay, hvor fuck er han? Han forsvandt bare lige pludselig. Oh shit. Spiller plåner for meget. Ja. Vent lige, han gemmer altså i sin bøssehus der. Ja, jeg har sgu da også fået væk, men hvis jeg skal også. Ja? Jeg har fået vægband på CSGO. Eller overwatchband. Jeg synes, har du hørt om, hvad der sker herinde? Nej. Og så der er en opslag op på Facebook. Der var en, der skrev krediteret om Facebook. Ja, Fans Gaming. Oh shit. Det var det, jeg kunne bare høre, det der skud der. Kunne du? Han skyder også direkte efter mig. Er det Adam? Du sidder på Adams computer, eller hvad? Jo, ja. Eller ind ved Adam. Jeg er på vej hen til ham nu. Skal lige så mange meter, jeg er væk fra ham. Jeg er 100 meter væk fra ham, når der skyder efter mig. Skal jeg gå hen til ham, Mads? Skal jeg tage chancen? Nej. Bare prøv at sætte af. Altså, det er sjovt. Du skal være ham der mand, der skal være cleaneren, som jeg plejer til at spille. Det er altså, du rykker ind til sidst. Han har lige åbnet døren. Hvis du kan se ham, så har jeg godt til at sætte sigt på mig. Han har kraften at gå ud bagved. Så okay, jeg har ramt ham én gang. Jeg tænker på, at vi skal måske flanke dig sådan noget. Kig på din side. Det kan han ikke. Ja. Nu har kraften at gå ind i huset igen. Her er du ikke. Jeg pusher ham. Du har 3 kills allerede? Jeg har 4 kills nu. Og så går jeg lige ind i huset, og så lurer ham. Han gik bare ind i huset på grund af, at jeg havde ramt ham så mange gange, at han var lav. Shit. Nu er der bare ikke nogen, der skal komme og flække mig, mens jeg er i gang med at lure ham. Det gider vi ikke have, vel, Mads? Der er en sniper, der er også en anden, der har SKS, som skyder efter os. Så det er lidt fucked. Okay, jeg kan se hans bil. Skal jeg prøve at skyde ham, Mads? Hvis du har godt, du... Jeg har kun en gang 2 skud. Jeg lægger mig lige ned, så det er lidt svært også. Okay, der er 37 i live tilbage. Og cirklen, den kommer nok hen til militærbasen. Hvad hedder du egentlig på Blaze TV? Mads? Yes, Mads Soja. Hvad hedder du på Blaze TV? Hvad hedder du på Blaze TV? Steam? Skal vi? Blaze TV. Blaze TV? Ja. Jeg hedder jeg burde rette have sagt. Det hedder faktisk ikke Lion. Hvad? Jeg har ikke en bil, der virker.
Har du fundet ud af det? Hvad? Har du fundet ud af, hvad du hedder på Blaze TV? Har du fundet ud af, hvad du hedder på Blaze TV? Jeg burde hedde noget med... Jeg ved ikke, Lion King? Lion King? Så nu venter jeg bare på at tjekke dem der mændene. Der er 31 tilbage. Mads. Der er 31 tilbage. Der er 31 tilbage, Mads. Oh shit, der er en bil lige bag mig. Mads, der er en bil, der lige har stoppet foran mig. Hvad? Der er en bil, der lige har stoppet foran mig. Fuck, jeg har nøjen over det. Jeg kommer ned. Adam, jeg har fået 5 kills. Ja. Hvad? Fuck, hvad er det? Adam. Der er en, der lige har stoppet der, hvor han har nok set mig. Ja. Der er en, der lige stoppet sådan 100 meter væk fra mig. Fuck, jeg har nøglen på lige nu. Jeg er stadig i en cirkel. 21 tilbage, Mads. Det er godt at følge victory. Ja. Det er victory er skudt. Der er to, der skud. Åh, er den tilbage? Der er ikke den, der flyver to kills. Og så dropper der en fucking ærn på. Du skal bare holde dig ud. Vent lige, jeg kan ikke holde lige nu på grund af. Okay, nu kan jeg holde noget. Ja. Hvad sagde du, Mads? Jeg sagde bare, husk formation. Jeg venter bare i busk, man kan ikke se mig. Jeg kan knap nok se mig selv. Hvem er det? Hvorfor fanden blev jeg rykket hernede?
Yeah. Is snack paint? Yeah. Is kind of right, yeah, I yep, click yep, in yep. Okay, that's actually to buy mess. Oh, we think the fucking call. Chicken, back in Bob Jørgen, og sådan noget, og så jeg giver mig en fucking boost, der er ikke nogen, der har set mig. Man kan ikke engang se mig næsten. Så er der jo sikkert chancen til den der. Ja, men cirklen der blev mindre. Jeg håber bare, cirklen kan komme ind til mig. Det gør den nok ikke. Jeg hader fisk fra. Og så kommer der skud fra min øst igen. Oh, men. Jeg går en betræde. Jeg ved ikke. Tvær. 16 tilbage. Åh, oh, shit. You've left your channel. 15 tilbage. Og der er nogen nede ved... Nede ved gente. Jamen, ja, jeg gemmer mig også. Der er nogen nede ved stranden. Oh shit, jeg kommer til at stå op! Er nogen, der skyder sig? Ja, tror jeg. Jeg skal skifte formation. 15 tilbage. Der er en, der har set mig, han går bag en træ nu. Har jeg set dig? Shit. Ja. Han har sgu da ikke set mig! Så er det? Okay, jo, det havde han så! Skud næste. Ja. Wow, kom nu for fuck's sake! Jeg er lidt tidskud, jeg ramte ikke eneste. Men han gik tættere på mig. Men han har fordel på grund af... Okay, jeg blev nødt til at små. Så skud, mand. Kom nu. Please, den smoke skal være god. Shit, der var jeg. Okay. Åh, men hvad fuck sker der, for jeg kan ramme en skid? Døde du? Nej, man har lige smukket sig selv. Fuck, jeg skulle ikke nok have løbet nu. Ja, tak! Jeg kunne prøve at høre det skide det der. Og der er en lige bag mig. Han må bare ikke skyde på mig nu. Jeg hørte, du blev ramt to gange, er det rigtigt? Ja. Come on. Det, er du en kvinde, hvad stod jeg? Hvor hørte du? Hvordan du døde? Hun siger det lyd. Ja. Okay, jeg skal lige drikke energidrik også. Nej! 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 Døde du? Kom så, medkit! Det er stressen. Hvis han havde ramt mig en gang mere, ikke også, så var jeg død. Det kan da få comeback, det der. Åh, oh, shoot, liv tilbage. Åh, oh, shit, det var shit. Hvor mange medkit har du? Ikke flere. 6 tilbage. Jeg blev nødt til at gå ned. Jeg har 6, nej, jeg har... Ud over dig, to, så er det 5. Jeg har 2 tilbage. Jeg har 2 first aid kits. Okay, yep. Der er en lige foran mig. Jeg kan se ham, men han er ikke set. Okay, han prøver at gå hen til den sten, jeg vil gå hen til. Adam? Nej. Er du med? Så med Adam? Fik en. 4 tilbage. Oh shit. Den er der.
stuck. Ja? Tre tilbage. Tre? Ja. Oh shit. Og jeg kan se en af dem. Jeg skal bare finde ud af, hvor fuck den anden er. Ja, jeg har begge. Jeg har begge. De er begge to foran mig. Mads, 1v1! 1v1? Ja. Ham den ene, han har sniper, jeg ved ikke, hvad mere han har. Jeg bruger boost nu. Pas på. Meget pas på, så. Ja, ja, men jeg booster mig selv nu. Okay. Du har bare ikke været suget, når du tør. Hvordan? Hva? Der er to tilbage. Se, der. Du kan se ham, ikke også? Okay, skal jeg prøve noget? Han skal lige se. Der er ud af 100, ikke også? Der er der to tilbage. Spiller du stadig CSGO, Sige? Ja, Chuck! Ja, Chuck! Winner, winner, chicken dinner! Vent du? Ja. Yes, yes! Vent du, seriøst? Ja. Vent du, seriøst, en? Ja, jeg vil lige. Med team eller solo? Nej, solo. Oh, du kan lige